Hej. Dette er en screencast-o-matic om kost, sundhed og træning. I ser her en tabel over mine værdier, de anbefalede værdier og en vurdering i sidste ende. I tabellen er der følgende fysiologiske parametre: lungeventilation, blodtryk i hvile, kognital i det Harvard Step Test og BMI, Body Mass Index. Ser vi blot hen over mine parametre, kan vi hurtigt konkludere, at min sundhedstilstand er rimelig god. For eksempel ligger min lungeventilation forholdsvis tæt på det normale, da det normale for en 17-årig ligger på 4100 kubikcentimeter, og min ligger på 4166 kubikcentimeter, hvilket stemmer meget godt overens. Mit BMI ligger som ses her på 21,22, som også kan beskrives som normalvægt, da denne ligger på en skala, den anbefalede værdi ligger på en skala fra 18,5 til 24,9. Med hensyn til kognitallet vil vi hurtigt kunne se, at den ligger i den høje ende for en 15 til 19-årig, som ligger i en skala fra 57 til 61, og min ligger på 57,5. Vi kan også til sidst sige, at blodtryk heldigvis også ligger i den normale ende. Altså som førhen nævnt, er der decideret ingen i gåseøjne værdier, som skiller sig ud som sådan. Vi kan så konstatere, at kognital ligger lidt højere end middel, hvilket kan skyldes, at jeg får dyrket en del mere motion i min hverdag og får spist som regel sundt. Jeg går til fodbold 2 gange om ugen, og ofte tager jeg i fitness med nogle venner. Jeg mener, det er mit kondital og mit BMI, som giver det mest korrekte billede af min sundhedstilstand. Jeg dyrker som sagt en del motion og spiser som regel sundt, hvilket også afspejler mit helbred. Syg, det er ikke så ofte, og i det hele taget føler jeg mig som en sund og rask person. Min lungeventilation ligger altså på 4166 kubikcentimeter, og den anbefalede for en 17-årig ligger på 4100 kubikcentimeter, hvilket passer meget godt overens. Det anbefalede blodtryk ligger omkring 120 over 80 mm kviksølv, og min værdi ligger på 120 over 70 mm kviksølv, hvilket selvfølgelig er meget godt. Mit kognital det ligger som sagt i den høje ende af tabellen, hvilket er bedre end den anbefalede værdi. Mit BMI ligger på 21,22, hvilket også ligger i det interval, som kaldes for normalvægt. Her ses den anbefalede kostanalyse, og en normal dagskost bør ifølge anbefalingen altså bestå af 10 til 15% protein, maksimalt 30% fedt og 55 til 60% kulhydrat. På en normal hverdag passer mine kostvaner meget godt overens med de anbefalede værdier for energifordeling, da min dagskost består af 15% frem her, da min dagskost består af 15% protein, 26% fedt og 59% kulhydrat. Derimod for en weekenddag passer min kostvaner knap så godt med det anbefalede, da min kost her består af 18% protein, 53% kulhydrat og 29% fedt. Altså som sagt, så stemmer min kostvaner for en hverdag meget godt overens med de anbefalede kostråd, mens den for en weekenddag altså stemmer knap så godt overens med de anbefalede kostråd. Og dette kan skyldes, fordi jeg til tider har den tendens til at spise usundt om weekenderne, altså kun om weekenderne.
og som altså stemmer mindre overens med de anbefalede kostråd. Mit indtag af kulhydrat er noget mindre om weekenden end om hverdagen, hvilket I kan se ud fra diagrammerne. Nemlig at på en normal hverdag er min kulhydratindtag på 59% af hele min kost, og på en weekenddag ligger denne cifre altså på 53% kulhydrat. Det kan skyldes, at jeg udelukkende træner om hverdagene og knap så ofte om weekenderne. Og derfor øges mit kulhydratindtag, da dette er kroppens brændstof. Både muskler og hjernen arbejder bedst på kulhydrater. Dette skyldes, at kulhydrater lagres som glukose i musklerne og leveren og fungerer derved som energidepoter. Vi kan også spotte, at mit fedtindtag stiger i weekenderne. Jeg kan se, at den på en normal hverdag ligger på 26% fedt, og for en weekenddag ligger denne på 29% fedt. Og dette kan skyldes, at jeg ikke bevæger mig forrørt mig så meget om weekenden i forhold til hverdagen. Der er forskel på, hvilke type kulhydrater menneskekroppen kan nedbryde. Disakkarider og polysakkarider skal spaltes til monosakkarider, før de optages gennem tarmen. De føres derefter ind i organismen, og her vil vi finde dem som frit sukker eller som stoffet glykon i lever og muskler. Selvfølgelig skal det dog siges, at der er forskel på, hvilke fedtstoffer man bør indtage. Det usunde fedt, det kaldes med andre ord også for mættet fedt, og består som regel af animalsk fedt, som f.eks. kød, ost, steg, kokos og margarine. Dette er fedt, vi måske ikke bør tage i for store mængder overhovedet. Der er så også på den anden side det sunde fedt, som vi også kalder for umættet fedt, og kommer som regel fra planterne, altså planterige. Det er sundt og selvfølgelig nødvendigt, hvilket også betyder, at kroppen ikke helt kan undvære fedt. Man finder den f.eks. i raps, oliven, avocado, majs osv.